Hej og velkommen til episode 5 af Filmbåndets podcast. I studiet i dag, der har du Mathias, a.k.a. Movies, med Matti, og du sidder også med Marius, a.k.a. Vievo Vision, som altid. Og i dag, der skal vi simpelthen snakke Oscars. Det skal vi. Og det skal vi jo, fordi at om en times tid, jamen så starter showet, så vi filmer det her lige inden. Og det kommer egentlig til at handle om vores predictions, hvem vi tror vinder, og så selvfølgelig, hvem vi gerne selv vil have skal vinde. Og så i den anden ende af den her podcast, jamen der filmer vi så efter, at showet har været der, og så runder vi lige op der. Ja, og se om der har fået flest rigtigt i vores prediction-liste. Og ja, det bliver jo ret spændende. For det får vi faktisk finde ud af med det samme nu, direkte her. Så det synes vi er ret fedt. Men før vi lige går i gang, så vil vi også bare lige give et kæmpe shout-out til Filmbåndet og alle dem, der dukkede op til vores sidste event, som blev afholdt her i går. Vi var inde i Grænseteatret og se Sentimental Value en måned og 10 dage før alle andre i Danmark. Og det var simpelthen så fed en aften. Det var så hyggelig en aften, og vi elsker seriøst bare, at der var nogle velkendte ansigter, men også at der var nye ansigter. Og altså, at de bare gider at blive bagefter og sidde og snakke om filmen. Vi sad og snakkede om, at wow, man får virkelig mange nye indsigter på de her film, vi er inde og se, fordi at altså, man jo opfanger noget forskelligt. Og der var virkelig mange, som havde fanget noget, hvor jeg var sådan, what, det har jeg slet ikke set. Det giver bare en helt anden oplevelse af en film. Og det var der rigtig mange, der gjorde her i går til Sentimental Value. Jo også en film med rigtig mange lag, så også en, man kan snakke rigtig meget om. Ja, altså jeg gik fra sådan, min rating skiftede sådan 2-3 gange i løbet af aftenen, alt efter hvem og hvornår og hvor lang tid jeg snakkede med dem omkring filmen. Og ting, jeg ikke havde været klar over, eller nogle andre kritikpunkter. Virkelig fed oplevelse, men igen, det vigtigste ved den her aften var simpelthen bare, hvor mega hyggeligt det var. At sidde der i Grænseteatrets Café og bare snakke om filmen, men også snakke om andre ting. Og så kæmpe shout-out til alle jer, der tog med videre og fortsat hyggen, både på Axelborg Bodega og så videre, også på Karaoke Bar. Hold kæft, hvor var det fedt. Altså, jeg vil lige sige, jeg var faktisk ikke med på Karaoke Bar, det gad godt have været, men det kom jeg sgu ikke. Det var og det så lød hyggeligt. Sindssygt hyggeligt. At og mega fedt, at altså, vi har sådan et fællesskab allerede nu, der gerne vil tage den med videre så langt. Jeg glæder mig så meget til næste gang, og jeg synes, vi skal se, om vi kan holde det lørdag igen, fordi hvis det er det mulighed, man kan bagefter, så synes jeg, at det er noget, vi skal holde fast i. Og jeg vil selvfølgelig også bare sige, at man kan også godt komme med, så man ikke gider at drikke øl. Det kan man sagtens være med i viben. Jeg føler, at altså, nogen drikker selvfølgelig med andre, og så er der nogen, der får et par øl, og så er der nogen, der slet ikke drikker, så alle kan altså komme med videre. Der skal fandme være plads til alle, så vi vil bare lige sige skud ud til alle jer, som var med i går, og også til alle jer, der måske ikke kunne være med. Men det vil vi bare lige nævne, inden vi går ind i Oscarsnakken. Sentimental Value, som jo er blevet nomineret hele 9 gange. Shout out Norge, som altså har 10, eller er det 11 nomineringer i år? 10 nomineringer i år. 10 nomineringer i år. Virkelig fremragende. Men på den note, skal vi så ikke gå i gang med vores Oscars predictions? Jeg vil bare lige hurtigt spørge dig, Marius. Hvad har du af forventninger til den her Oscar-uddeling? Ærligt talt, Mathias, jeg glæder mig så meget til at se det her, fordi jeg kan virkelig ikke. Det er sådan, jeg tror det er første gang, hvor jeg har set på sådan en Oscar-liste, og bare været sådan, jeg ved virkelig ikke, hvem der kommer til at tage hvad som helst her, for det kunne virkelig være op til hvem som helst at vinde. Så mine forventninger er, kort sagt, at blive overrasket, og kom til at se en masse ting vinde, som jeg måske ikke havde regnet med. Men forhåbentlig så har jeg ret i mine predictions. Men igen, jeg ved det virkelig ikke. Nej, det kan jo blive et ret historisk Oscars. Det er det jo faktisk allerede blevet. Sinners, der har fået 16 nomineringer, og dermed den mest Oscar-nominerede film nogensinde. Bliver det også den film, der taber flest Oscars nogensinde? Det vides simpelthen ikke. Vi har også Sean Penn, som kan vinde sin 3. Oscars. Altså en mand, som hader Oscar-akademiet og nærmest aldrig dukker op. Spændende at se, om han overhovedet kommer i aften. Og han er altså en af favoritterne til den kategori. Og Emma Stone kunne også vinde sin 3. Emma Stone kunne vitterligt også vinde sin 3. i en alder af par 30 år, hvilket vil være helt vanvittigt. Ja, det er men skal vi gå ned og kigge igennem? Nu er vi jo nærmest gået lidt i gang, men skal vi ikke bare tage den sådan i rækkefølgen af, hvordan den ligesom kommer til at rulle sig ud på skærmen her? Og så tager vi bare listen og går igennem den. Hvilke film vi gerne vil se vinde, og hvilke vi tror vinder. Jamen, vi starter med Animated Short Film, og jeg vil bare gerne starte med at sige her, jeg kender ikke nogen af dem, jeg har ikke set nogen af dem. Det er sgu bare et skud i togen, det her. Ja, det er et skud i togen, og så alligevel ikke, fordi jeg har hørt lidt om
The Three Sisters. Jeg kan ikke engang huske, hvad det er, jeg har hørt. Okay. Det er bare, du ved, sådan, jeg så navnet og så sådan, okay, that's familiar. Ja. Så jeg tror, at The Three Sisters tager den. Ja, jeg har bare skudt i togen. Forever Green. Ja. Jeg ved det ikke. Let's gå videre. Lad os hoppe videre til den næste, som er documentary short film. Jeg er gået med All the Empty Rooms. Jeg har taget The Devil is Busy. Jeg aner det ikke. Men det kan være afgørende. Det kan være afgørende, det her. Kan det jo, ja. Det kan være virkelig afgørende. Så det er altså ikke nogen kategorier, man bare lige skal træde sig. Så det er live action short film. Der har jeg taget A Friend of Dorothy. Okay, spændende. Der er jeg gået med Two People Exchanging Saliva. Det synes jeg var en fed titel. Selvfølgelig gjorde det. Det er klanker. Ja. Ej, hvor det godt. Så har vi den næste her, som er en ret interessant kategori, som er casting. Casting, okay, ja. Og casting, som jo er den her helt nye kategori i Oscars, den kommer simpelthen før stunts, hvilket er mærkeligt. Ja, men, skørt. Anyways, debut til den, hvilket også derfor, at det her det er et historisk Oscar. Og vi forstår den ikke helt, tror jeg. Nogen af os, jeg ved ikke med dig, Marius. Nej, det snakker vi også om i vores episode, hvor de var kommet ud, de Oscar-nomineringer. Ja. Hvorfor er den her kategori her? Ja. Hvad går den ud på? Men skal vi ikke bare tage vores predictions for, hvem der vinder her nu? Fordi jeg tror, vi har forskellige holdninger her. Ja, det kan godt være. Skal jeg starte? Ja, det kan du godt. Jeg har One Battle After Another, både til at vinde, men også som den film, som jeg gerne vil have, skal vinde. Ja. Jeg ved ikke, om du har. Jeg har faktisk valgt Sinners her. Ja, du har valgt Sinners, men jeg kan godt forstå det. Ja. Jeg kan godt forstå det, og det, altså for mig, der handler det især om det her med, altså det er jo sådan, hvordan man fortolker casting-kategorien, men jeg ser det på en måde sådan, det her med, at man spotter nogle talenter, og talenterne kommer ind og shiner. Og for mig, der var Chase Infinity virkelig fremragende. Men udover det, så synes jeg bare, at de her forskellige roller, der er i One Battle, er så velskrevet, og det kræver virkelig den rette skuespiller til at kunne spille den rolle, for at det kan fungere. Ja. Og derfor har jeg faktisk valgt One Battle, men jeg kan også forstå Sinners, som også har et nyt talent. Miles Canton er så essentiel for den her film. Hvis han ikke er der, så virker den her film ikke lige så godt, som den gør. Så jeg tror altså, at Akademiet kommer til at anerkende det mere, end de gør måske med One Battle of Another, fordi jeg tror, den kommer til at tage en masse andre awards. Ja. Det er de to, der kommer til at tage det meste, tror jeg, i aften. Og men jeg har faktisk smidt min, den jeg gerne vil se vinde på Mighty Supreme. Fordi den har også en hel masse interessante castings. Helt vildt. I både Tyler, the Creator og Odessa Zion, men også Mr. Wonderful. Altså, selvfølgelig Mr. Mighty Supreme. Så jeg synes... og lige en hurtig kommentar her også, som altså, jeg måske havde valgt, hvis det var. Men jeg synes, det er vanvittigt, at apropos Sentimental Value, ikke er nomineret her. Ja. Der er altså 4 skuespillere i den film her, som er nomineret i henholdsvis de her skuespillerkategorier. Og alligevel har de ikke fået en nominering i bedste casting. Det forstår jeg ikke. Men altså, måske vi kan blive klogere på det senere. I hvert fald nu har vi lagt vores stemme. Og igen, meget forskelligt. Jeg tror ikke, vi har haft noget en til nu. Nej, jeg tror, det kommer til at fortsætte sådan her. Det kommer måske til at fortsætte. Hvad er den næste kategori? Den næste, jeg har her, det er makeup and hairstyling. Jeg har taget Frankenstein, og det er også den, jeg vil gerne have vinder. Og helt enig. Okay, jamen fair. Ja, der er helt enig. The Rock med hår. The Rock med hår. Hell no, buddy. Men shout out The Ugly Stepsister, den stygge stedsøster, som er den her norske film, der også er blevet nomineret. Jeg ved ikke, om du har set den, Marius? Jeg har stadig ikke noget at se den. Nej, det er en virkelig fed body horror. Og når man ser den, så forstår man også, hvorfor den er blevet nomineret til makeup and hairstyling. Fordi wow, der er nogle vanvittige scener i den film her, så den vil jeg bare lige give et skud ud til. Og, men Frankenstein vinder den her. Den næste, jeg har, det er costume design. Costume design, ja. Der har jeg faktisk også valgt Frankenstein. Til begge. Og der har jeg faktisk også gerne have den vinder også samtidig. Ja. Og det har jeg også. What? Okay, ja, hallo? Det har jeg også. Nå for søren. Fedt vi når at sige, jeg tror vi kommer til at være meget forskellige, og så er vi helt enige 4 gange i streg. Ja. Men ja, jeg synes simpelthen, at den måde monsteret er blevet portrætteret på i den her film er så genialt, vildt smukt og fedt, og igen alle de her kostymer, der bliver brugt i den for at portrættere den her tidsalder. Wow, jeg synes bare, den er virkelig godt lavet, og jeg ønsker, at jeg kunne have set den i biograf, fordi den er virkelig, virkelig godt lavet, både med kostymedelen, men også de andre tekniske aspekter. Så derfor synes jeg, den fortjener det mere end nogle af de andre. Men også fordi de andre kommer til at vinde. Så giv nu til Frankenstein. De andre, som er Hamlet, Mighty Supreme, Sinners og så videre. Ja. Men jeg er helt enig i det, du siger med Frankenstein der. No. Men jeg tænker bare, at vi fortsætter i sådan den slags kategori, og har production design som næste. Okay. Ja, spændende. Har du valgt Frankenstein igen, eller hvad? Jeg tror, Frankenstein vinder, men jeg vil gerne have, at Sinners vinder den her. Alright. Ja. Okay, for jeg har faktisk valgt Sinners til at vinde den her. Ja. Og også den, som jeg gerne vil have, vinder den her. Ja. For jeg synes, at hele den her setting ude med laden og
den måde, den der by er. Det er sådan... Det er spot on. Det er virkelig spot on. Det var også det, vi snakkede om, da vi så den første gang. Vi var sådan, wow, det her setting er helt vanvittigt godt. Helt vanvittigt godt lavet. Best Animated Feature Film. Ja. Den her, den er lidt sjov, fordi hvis jeg skal være helt ærlig at sige det, jeg har godt nok ikke set Argo, jeg har ikke set Little Emily og The Character of Rain. De film, jeg har set, der er på den her liste, er Elio, K-pop Demon Hunters og Zootopia 2. Enig. Og ud af de film, så er jeg faktisk sådan... Jeg synes faktisk, det er lidt whack over for animated feature film. Ja, jeg kan godt lidt se, hvad du mener. For mig er klart den bedste film her, Zootopia 2. Ja. Og du ved, grunden til, at det er sådan lidt kedeligt, den nomineret, det er, fordi det er en efterfølger. Det er også bare mere sammenlignet med sidste år, hvor vi havde nogle ret gode film. Ja, Flow og The Wild Robot. Flow og The Wild Robot, som jo begge to var altså virkelig, virkelig gode. Ja. Men pointen er bare, at sådan, jeg så lige K-pop Demon Hunters første gang her i dag, for at lige skulle være catch up på den, og jeg var virkelig underwhelmed i forhold til, hvor hyped den er, og hvor stor den er blevet omtalt. Den kommer nok til at vinde, fordi animationen er virkelig, virkelig, virkelig godt lavet, og konceptet er egentlig rimelig fucking hardcore og ret fedt, men... Jeg tror også, at nogle gange så skal man være til det. Men jeg vil sige, jeg kan faktisk virkelig godt lide musikken. Altså, jeg synes, musikken er low-key banging. Ja, jeg var der bare ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg sige. Nej, det er sgu helt fair. Du kommer også til mig og var sådan, jeg har set 20 minutter af den, jeg kan ikke mere. Jeg ved ikke, du blev overhovedet ikke opslugt af den. Nej, jeg var sådan, det var bare for meget, og det var bare ikke i humør til det, og det var bare sådan, jeg synes heller ikke, humoren landede overhovedet. Nej. Altså sådan, det er bare ikke min stil. Det er sgu fair nok. Det er ligesom folk, der drikker whisky. Man skal vende sig til det, tror jeg. Og det, jeg var der bare ikke. Nej. Så igen, jeg har sat den til at vinde, men jeg var selv sagt, at Zootopia 2 vinder, for jeg synes faktisk, det var en fin film. Jamen, jeg er helt enig. Men det er ikke mere end det, og det synes jeg er lidt ærgerligt, for jeg havde virkelig stærke følelser omkring den her kategori sidste år. Den her kategori er altid virkelig spændende, og jeg vil faktisk lige give et shout-out til Elio. Jeg så den her i går, og jeg synes faktisk, at den havde rigtig meget sjæl. Og det er faktisk det, jeg som minimum kræver en Pixar-film, men det synes jeg egentlig, den leverede, og jeg synes, at det her, at den har det her standpunkt med ensomhed, og mange børn kan føle sig udenfor eller anderledes, at det bliver taklet rigtig godt her. Og synes at... Hvad så? Nej, undskyld. Hvad så? Hvorfor griner du? Jeg kom lige i tanke om, at jeg så Elio i 4DX. Nej, det er simpelthen løgn. Nej, det gjorde jeg. Og det var sådan en hold-up oplevelse. Nej, men det var faktisk fedt nok. Jeg hader 4DX. Altså, jeg hader det koncept, der hedder 4DX. Men det var så sjovt, for så der scene, hvor han bliver slået af de der aliens, eller andet, den stil på stranden. Og så, du ved, mit sæde slog mig bare i ryggen. Nej, hvad fuck er det her? Ej, fuck hvor sjovt. Fuck hvor sjovt. Sorry. Nej, men det er også bare for at sige, god film, men heller ikke sådan en, der skal vinde Oscar'en. Altså, nej, det best godt. Sound? Til sound, der har jeg sgu sat F1 til at vinde. Men jeg gad faktisk godt se, at Chirat vandt den her. Wow. Og og det er skørt, måske fordi... Ja, det er sindssygt. Du har ikke set den endnu. Marius, den er ikke blevet udgivet af Danmark endnu. Nej, men du har fucking set den, din idiot. Jeg var heldig at komme ind og se den til en special screening sammen med kamerafilm, og holdt op en oplevelse. Jeg har aldrig oplevet noget lignende i en biograf. Altså sådan, jeg var helt op med min puls, da jeg kom ud af biografen og skulle virkelig tage mig sammen for at lige komme ned igen efter den her film. Correct me if I'm wrong, det er en film, der handler... Altså foregår på en en techno-musikfestival. Ja, men det er ikke så essentielt, som du regner med. Okay. Altså, musikfestivalen er der i starten, og så tager den her... Men lyden er essentiel i filmen? Lyden er essentiel for den her films oplevelse. Trust me. Og jeg har ikke engang lyst til at sige, hvorfor og hvad der sker. For det er virkelig bare sådan, du skal lige være der og opleve, hvad det er. Ja, du skal næsten ikke sige mere nu, men du vil gerne have, at den vinder. Det synes jeg er ret fedt. Altså, jeg har jo ikke set den, men jeg har også F1 til at vinde. Ja. Den tror jeg tager den statuet. Men jeg kunne godt tænke mig, at Sinners vandt den her. Altså, som vi også har nævnt flere gange, gad godt, at Warfare var nomineret i den her kategori. Og der er lyden, altså, det er sådan en, hvor jeg tænker tilbage på, og tænker, sådan, lyden var bare fremragende. Jamen lad os så videre til visual effects nu, hvor vi er i gang med det tekniske. Ja. Og vi kan godt gå hurtigt videre fra den her. Ja, for jeg tænker, at vi begge to godt ved, hvad der kommer til at vinde, og jeg har samme holdning. Ja. Avatar Fire and Ash kommer til at tage den her. Hvis den ikke gør det, er det det vildeste, sådan, what the hell moment. Ja, helt enig. Den vinder. Den fortjener den vinder.
100% at vinde, som altid. Shout out The Lost Bus. The Lost Bus. Hvis den vinder. Jeg har ikke set den. Jo, den her er faktisk virkelig spændende. Okay. International feature film. Altså, og jeg siger, at den er spændende, men okay, lad mig høre. Du har jo faktisk set 3 af dem. Nej, det har jeg så ikke. Jeg har ikke set The Secret Agent. Nej, du har... Ja, okay. Den er noget, jeg kan se. Den eneste Oscar-nominerede film for The Best Picture-kategorien, jeg ikke nåede at se. Ja, det er lidt ærgerligt. Ja, men altså, jeg ved ikke, om det er spændende, fordi selvfølgelig, du ved, man ser jo på de andre kategorier, hvad der er blevet nomineret i flest ting fra den her kategori også. Og der er det jo klart, Sentimental Value kommer til at vinde den her. Men jeg ved... Det er altid lidt sjovt med den kategori her, fordi jeg tror altså også, der har været flere gange, hvor at der har været en udlandsfilm, international film, der har været nomineret som de 10 bedste. Ja. Og så ikke har vundet den her kategori. Det skete faktisk sidste år. Det skete nemlig ikke sidste år. Jo, at det var, at... nu nævner vi den igen. Men Emilia Perez var jo ude og høste 13 nomineringer ind i alle mulige andre kategorier. Og så taber den bedste international feature til I'm Still Here. Jeg tænker Sentimental Value. Jeg har den også til at vinde, og jeg gad også godt den vandt. Men så har du for eksempel sådan en film som It Was Just an Accident, som jo er en iransk film. Jeg tror, det er en iransk film med ham med Jafar Panahi, som jo faktisk har været fængslet før, altså instruktøren. Den står for at være fra Frankrig her. Altså jeg ved godt, den er fra Frankrig, men det er fordi, han kan ikke stille op fra Iran, så Frankrig har taget den på sig. Det er derfor? Ja. Okay, og spændende. Han har været fængslet i Iran før for at lave film omkring altså hele det her styre, der er. Jeg har ikke set den, hvilket er helt vildt, at jeg ikke har set den, fordi den skulle være fremragende. Og virkelig vigtig også. Så det kan også godt være, det er sådan noget, at de vurderer det på. Så jeg går også med Sentimental Value til at vinde. Jamen, skal vi tage noget documentary feature film? Ja. Jeg har faktisk set 2 af dem her. Okay, fedt. Jeg har set 1, og det var The Perfect Neighbor, så jeg vælger The Perfect Neighbor. Og jeg tror faktisk også, den er favorit. Jeg har den også til at vinde. Og jeg har også, jeg vil også gerne have, den skal vinde. Nu, jeg har selvfølgelig ikke set 3 af de andre. Nej. Alabama Solution var ret interessant også. The Perfect Neighbor. De 2 film handler selvfølgelig om noget, der er dybt galt i USA, som altid. Så godt, at vi får sat det på dagsordenen. Jeg synes at formatet, The Perfect Neighbor, bliver fortalt i den måde, den gør det så... Altså, der er ikke rigtig noget voiceover, det virkelig bare sådan viser det sådan direkte, sådan bare vise det. Gør det sådan så tydeligt, okay, hvor galt det faktisk er, uden at vi skal have en til at forklare det for os. Skal vi ikke tage noget music? Original song? Original song, let's do it. Jeg tror Golden vinder fra K-pop Demon Hunters, og det er jo måske fordi den har 1 milliard afspilninger på Spotify. Måske derfor. Men jeg var ikke et sekund i tvivl om, at jeg gerne vil have I Lied to You fra Sinners til at vinde den her. Yeah. Og jeg ved ikke, om vi er helt cooked, om der overhovedet er en chance. Nej, altså jeg er helt enig. Original score. Ja, jeg tænker, den er oplagt at tage nu, ikke? Jo, fordi der... Jeg vil lige sige fucking stærkt felt. Ja. Helt sindssygt stærkt. Jeg kunne have smidt den på... Enhver. Jeg føler faktisk på alle her. Altså, jeg er faktisk ikke sur på noget, hvis andet vinder her. Men Oscarsen er virkelig gode i år til at vælge nogle gode ud til de her. Der har også bare været nogle gode film. Ja, altså, det har det virkelig været. Det har virkelig også bare været, jeg tror, nemt for dem at vælge. Jeg tror, One Battle After Another vinder, og jeg vil også gerne have, at One Battle After Another score vinder. Og det var faktisk, jeg tror ikke, der går mere end 5 minutter, måske 10 minutter inde i filmen, så kommer den her Big Brass. Altså, den nærmest eksploderer bare. Og jeg var bare hooked. Jeg synes, den er virkelig fremragende. Og så er det Johnny Greenwood fra Radiohead, der har lavet den. Okay, jeg har faktisk sat Sinners til at vinde den her. Ja. Fordi jeg synes, at musikken er så vigtig for den film. Det er jo det, den hele filmen handler om. Den handler om musik, og det lyder skide godt. Og Ludwig Göransson, han kukker bare derudad. Og han kukker så over. Men jeg gad faktisk godt, det kommer ikke til at ske, men nu er jeg lige give den en shout-out. Bugonia. Ja, jeg skulle lige til, for jeg er glad for, at du nævner det. Bugonia, det soundtrack, det er så fedt, og det er så det er så passende til filmen. Og det er så, fordi så har vi det her utrolig store rummusik, som er sådan helt cinematisk, til en scene af Jesse Plemons, der cykler. Ja. Og det passer så godt, når man ved, hvad filmen handler om. Ja, det er jo klart min yndlings Yorgos Lanthimos film. Jeg synes virkelig noget fremragende. Og den sidder stadig i mig. Ja. Lang tid efter, så virkelig god score der, men jeg går med One Battle, og du går med Sinners. Yes. Alright. Så har vi film editing. Okay, jeg har predicted, at Mighty Supreme, den nupper den her. Ja. Og jeg vil faktisk også gerne have, at Mighty Supreme vinder. Ja. Simpelthen fordi, jeg kan ikke rigtig se så mange af de her andre kategorier, hvor det er, at den kommer til at trumfe nogle af de andre. Men alligevel føler jeg, at den skal have lidt anerkendelse fra The Academy. Så jeg tror, det er her, hvor de godt kunne finde på at give den til den. Så ja, Mighty Supreme kommer til at vinde Best Film Editing, fordi at den
redigeringen er så essentiel for den her film, og hvor haste-paced den er, og den bare kører der ud af, og du ikke får et øjebliks sådan stillhed til at lige trække vejret. Det er faktisk en rigtig, rigtig god point. Og det er så essentielt for filmen. Og der vil jeg... Jeg synes, det er en god point, også fordi, når man kigger på de her nomineringer, så tror jeg altså ikke, Martis vinder særlig mange Oscars. Vi må selvfølgelig bare vente og se. Men altså, jeg ikke være ked af, hvis den vandt nogen af de andre Oscars. Jeg vil heller ikke være ked af det men det er bare men et stærkt felt, den op i. Altså, jeg tror, One Battle vinder. Okay. Men jeg kan virkelig godt se din point med Marty Supreme, og jeg havde faktisk jeg gad faktisk godt, at One Battle vandt, men jeg kan godt se, jeg synes, det er en god point med det der med fast pace på Marty Supreme. Så jeg ændrer min stemme. Nej, jeg ændrer, hvad jeg synes. Ja. Hvad jeg gerne vil have til at vinde til Marty Supreme også. Okay. Cinematography. Altså, jeg tror, Sinners vinder. Men jeg gad godt have, at Train Dreams vandt den her, fordi wow, hvor er den helt vildt vanvittigt flot. Ja, det er den virkelig. Jeg synes, det er den smukkeste film fra 2025. Jamen, det er den. Også den er filmet under naturligt sollys. Ja. Altså, det gør også bare noget virkelig imponerende. Men jeg har faktisk sat One Battle After Another til at vinde den her. Wow, okay. Ja, fordi jeg føler, at af alle de scener, der er ude, og som er blevet mest sådan, ikke mimet, men sådan ikoniske, så den der car chase nok sådan ret essentiel. Og det er jo på grund af den måde, den er filmet på. Det er virkelig innovativt. Og jeg tror bare, det er det, som der kommer til at være mest frisk i ens erindringer, når man tænker på det. Man tænker, okay, det var faktisk virkelig, virkelig godt lavet. Det er jeg nødt til at anerkende. Men giver lidt shout-out til min boy Frankenstein her, fordi wow, hvor er det også en enormt flot film. Virkelig, virkelig flot. Der, hvor de er ude på isen, når du har den der sådan lille solnedgang, eller hvad det er. Altså virkelig flot. Det er en stærk kategori i år. Vi har jo fra Adapted Screenplay, der har jeg One Battle til at vinde, men af en eller anden grund, så vil jeg gerne have Begonia vinder den her. Jeg synes virkelig, at manuskriptet er så essentielt for, at den her film brillerer, som den gør. Screenplay, hvad er det? Det er jo både handling, og det er jo manuskript, og det er jo, altså... Ja. Er det ikke? Jo. Altså det, der foregår på skærmen. Ja. Jeg har både til at vinde, men også jeg gerne vil have vinder Hamlet. Og det var Hamlet, okay. Og det er også fordi, at jeg tænker på, okay, Hamlet har jeg ikke givet nogen i nogle andre kategorier, men hvis den skulle tage en, eller udover selvfølgelig, den kommer vi til, men sådan nogle andre også, så skulle det være for Adapted Screenplay. Også fordi det er en god adaptation. Virkelig. Altså hele den historie om Hamlet, der bliver taget til et andet punkt, og så gør det til deres egen ting med at fortælle hele historien. Og hvordan det betyder noget for karaktererne. Så godt skrevet. Ja. Virkelig, virkelig god afslutning på den film og det tematik. Og derfor, du ved, Hamlet, den vil jeg virkelig gerne have, den det synes jeg er et super godt shout. Jeg kan mærke, at jeg bliver helt rystende, når jeg bare lige tænker tilbage på den scene der igen. Stadigvæk nu er sådan helt, wow, hvor vil jeg gerne... Den afslutningsscene er en af de bedste scener, jeg har set længe. Ja. Lad os så hoppe videre til Original Screenplay. Best Writing, Original Screenplay. Hvem har du? Jeg har både til at vinde, og jeg gerne vil have til at vinde Sinners. Ja, jeg har Sinners til at vinde, men jeg har Sentimental Value, som den jeg gerne vil have skal vinde. Okay, så. Ja. Skal vi lige hoppe videre nu til de helt store? Okay, nu kører det. Nu bliver det sgu interessant. Let's fucking go. Hvis vi nu starter med Actor in a Supporting Role. Fuck, det er spændende, den kategori her. Jeg aner det ikke. Ej, det gør jeg heller ikke. Jeg aner det ikke, men mit bud er, at Sean Penn, han tager sin 3. Oscar. Nej, det gør han ikke. Det gør han simpelthen ikke. Jeg tror ikke på det. Altså, han er fucking dygtig, men han har bare ikke dukket op til nogen awardshows. Han er ligeglad. Han har fået 2. Og når der er den her kategori, hvor vi har en legend, som Stellan Skarsgård med i, som ikke har fået nogen nomineringer før. Ja. Og det er ligesom sådan en måde at give ham både honorary Oscar for hans contribution til hele branchen, og så for tjener han. Men kan du ikke sige Delroy Lindo, altså er det ikke det samme argument for ham? Jo, det kunne det også godt være, men jeg kan bare rigtig godt lide Stellan Skarsgård. Ja. Og jeg har altså også Stellan Skarsgård til, at jeg vil have, skal vinde. Jeg ved ikke med dig, om du tror Stellan vinder, og du vil gerne have det ham, der vinder. Jeg vil også virkelig gerne have en vinder. Vi hopper videre til Actress in a Leading Role. Okay. Weapons, Amy Madigan til at vinde den her. Og det har jeg, fordi hun har vundet mange af de andre priser op til. Har hun det? Ja. Det er rigtigt. Hun har faktisk vundet en del af dem, og det er sådan en kategori, jeg faktisk ikke sådan helt ved, hvem kommer til at tage den. Og jeg synes ikke, at Amy Madigan burde vinde den her. Jeg synes, hun gør det rigtig godt, og det ville være kæmpestor for horror-genren, hvis det var hun vandt. Det ville være så fremragende. Men
efter at have set Sentimental Value 2 gange, så har jeg faktisk Inger Ipsdotter Lilleas til den, som jeg rigtig gerne vil have skal vinde. Ja, så fair. Wow, hvor siger hun meget på så få ord. Okay, spændende, du vælger Amy Madigan rent faktisk til at vinde den ja, også. Det tror jeg. Fordi, altså sådan, jeg vil også gerne have, hun vinder den. Simpelthen ikke fordi, jeg tror, hun har den bedste performance af alle dem her. Simpelthen bare fordi, hvad det betyder for horror-genren. Fordi det er den eneste nominering for Weapons, og sig hvad du vil om Sinners og Frankenstein, det er jo horror-genren, men det er jo ikke horror. Nej. Weapons er en horror-film. Ja, så derfor synes det kunne være mega fedt, hvis hun vandt den. Det men det er ikke så vigtigt i det her år, at horror-genren får noget love, for det skal den nok få. Ja. Så jeg er okay med, at hun ikke tager den, selvom jeg rigtig gerne vil have, at hun vinder den. Så jeg har faktisk taget Teyana Taylor for One Battle After Another på den her, for jeg tror, at hun nupper den. Jeg synes også, hun var god, men hun nærmer sig overhovedet ikke... Nej, altså, jeg er helt enig. Jeg tror bare, det er det, som de vælger... jeg elsker jo den film, men jeg forstår ikke... Den forstår jeg ikke med Teyana Taylor. Nej, jeg synes også, i forhold til, hvor lidt hun er med i filmen, at hun så får sådan... Jeg synes, hun er god, men ikke så god. Actor in a leading role. Holy fuck. Okay, den er spændende. Det her, det er en sindssyg kategori også. I lang tid har det været Timothée Chalamet, der var favorit til at vinde den her, indtil at Michael B. Jordan han vandt i SAG Awards. Det er fucking spændende. Hvad tror du? Jeg tror, at Michael B. Jordan vinder. Du tror det? Jeg tror, han fucking vinder. Okay. Men jeg vil selvfølgelig have Timothy, han vinder. Jeg vil selvfølgelig have Timothée Chalamet vinder, han har fortjent den. Men jeg tror, at det bliver Michael B. Jordan, og det gør jeg, fordi at Akademiet allerede har vist Sinners rigtig meget love. Og Michael B. Jordan, han er ret elsket i Hollywood. Og jeg tror med den her seneste SAG Award, at han faktisk ender med at vinde den. Jeg synes ikke, det er fortjent overhovedet, hvis han gør. Jeg synes, han er god, selvfølgelig. Ja. Og det kræver også sit at skulle spille 2 forskellige roller. Ikke at man skal sammenligne hele tiden, men jeg kan bare ikke lade være med at sammenligne med Timmy. Nej. Og det han leverer. Det er jo bare sådan, jeg ved det ikke, det er bare så meget bedre. Det er bare bedre. Han er bare bedre. Der er 3 scener, at Timothée Chalamet ikke er med i Marty Supreme. Den var 2 timer og 40 minutter. Ja, han embodyer den karakter. Og det er altså på bagkant af, at han leverede 2 helt fremragende præstationer i 2024 i A Complete Unknown og Dune Part 2. Ej, hvor skal han vinde? Og så er jeg ligeglad med, at Michael B. Jordan han spiller et tvillingepar. Jeg er så enig, og jeg er så enig, at jeg faktisk også har sat ham til at vinde den. Jeg vil være så ked af det, hvis han ikke vinder den, for at være helt ærlig. Ja. Altså, skulle se den 3 gange nu. Og så nej, når han ikke vandt den sidste år. Det vil være sådan en fed redemption story, at være sådan, kom tilbage. Det ville det. Vi har 3 kategorier tilbage, og det næste, det er Actress in a Leading Role. 3, 2, 1, Jessie Buckley, baby. Damn. Jeg tror, hvis jeg har udtalt mig før, at det her, det var en top 5 performances nogensinde. Jamen, det var ikke en brain fart. Jeg står ved det. Okay, fair. Jeg står fucking ved det. Og hun kommer også til at vinde den, der er ingen fucking tvivl. Ja, hun vinder den. Ja. Altså, shout-out Renate Reinsve også. Ja, helt enig. Men hun skal vinde den her. Nej. Så lad os bare hoppe videre til den, som måske er lidt mere up in the air. Jamen, altså... Best Directing. Best Directing, ja. Woo! Altså, der går jeg simpelthen med Paul Thomas Anderson. En mand, der aldrig har vundet i den her kategori før. Hvilket er helt sygt at sige, når man kigger på det repertoire af filmen her. Jeg tror, at det her, det er helt klart er den film, der lander ham sin første Oscar i den kategori her. Jeg har også sat Paul Thomas Anderson til at vinde One Battle After Another, fordi modsat de andre, der er i den her kategori, så tror jeg, at det er sådan, okay, også det der med, at han ikke har fået den før, det er så vigtigt for den her film, hvor godt han gør det. Han kommer til at få den her, og de andre er faktisk rimelig unge, så de har også chancer for at vinde den igen senere. Ja. Han er lidt oppe i alderen nu, så derfor tror jeg også, det er ham, der kommer til at tage den. Og Chloe Zhao har jo faktisk allerede vundet den. Men let's go to the big one. The Best big baller. Picture. Det er måske ikke den største hemmelighed, jeg tror One Battle After Another vinder, og det er også den film, som jeg rigtig gerne vil have, skal vinde. Ja. Jamen, uenig her. Jeg tror ikke, at One Battle After Another vinder den her. Tror du Hamlet vinder? Jeg tror, at Sinners vinder den her. Oh, wow. Jeg tror simpelthen, når man kigger tilbage på det her år, og kommer til at være sådan, hvad er det egentlig, der har været den mest essentielle film for 2025? Og hvilken en har altså igen fået flest Oscar-nomineringer, men også været altså sådan, bare den film, der er filmen for 25, så er det fandme Sinners. Og derfor tror jeg simpelthen bare, at den kommer til at nuppe den. Ja. Altså sådan, det er jo det helt store spørgsmål. Film. Det er jo det helt store spørgsmål. Får Sinners, får den statuetterne med sine mange nomineringer eller ej?
du ved. Ja, men jeg sidder også og kigger sådan, men kommer den så til at vinde, når den ikke har fået de der andre, som plejer at være med, altså du ved, med Best Actor, Best Actress, Best Director, går til de andre. Det er det, der er sådan helt op i det er. Men jeg tror stadigvæk, den kan nå den. Jeg tror og prøv her, den kan. Jeg synes heller ikke, vi skal skrive Hamlet ud. Det synes jeg simpelthen ikke, vi skal. Ej, jeg vil være ked af, hvis Hamlet vinder den her. Ikke fordi jeg ikke kan lide Hamlet. Fantastisk film, men sådan, det er bare ikke filmen for 2025. Og det er jo ikke for at tage noget fra Sinners, eller fra One Battle, eller altså F1. Okay, måske. Hvis den vinder. Holy damn. Holy shit. Outrageous. Holy shit, bro. Come out of nowhere, sweeper. Det kunne være så sygt. Ja. Ej, det er også bare for at sige sådan, altså jeg tror virkelig, det er en film, der har gjort stort indtryk i Hollywood også. Så det er også bare for sådan, vi ikke afskriver den fuldstændig. Det er også fair nok. Men altså, summa summarum er, det her det er en kæmpe spændende kategori, som er up in the fucking air. Og Marty Supreme også, som vi ikke lige fik nævnt der. Jeg synes, det er fedt, vi har en forskellig prediction list. Fordi sidste år var vi meget sådan enige om, hvad der kommer til at vinde, og det var også lidt obvious, når man kom hen ad vej i awardshowet. Lige nu er vi legit ret spillet på mange af dem, og specielt på den største, hvilket jeg synes er det mest spændende, så det glæder jeg mig så meget til at se. Det gør jeg også. Så skal vi ikke bare få det tv-event herom, og så sætte op for det Oscars, og så vender vi tilbage, når vi har set det Oscars. Så kører vi. 3, 2, 1. Velkommen tilbage, siger vi nok mere til os selv her. Vi har lige set Oscars 2026, og nu er alle vinderne fundet, og skal vi lige gennemgå sådan overall, hvad vores tanker er omkring det her show, før vi går ned i de forskellige kategorier, hvem der har vundet? Ja, det kan vi godt. Altså for det første, så synes jeg egentlig, at der bliver delt noget love ud til dem, vi havde forventet egentlig, tror jeg. Altså, vi har One Battle After Another, der vinder 6 Oscars. Her blandt selvfølgelig Best Director, bedste film. Sean Penn vinder bedste birolle, mandlige birolle. Vi har Sinners, der vinder 4 Oscars. Meget fremragende. At den også løber afsted med Michael B. Jordan, der vinder bedste mandlige hovedrolle. Et andet highlight er selvfølgelig også Timothée Chalamet vinder ikke bedste mandlige hovedrolle. Det betyder altså også, at Marty Supreme får 0 Oscars efter 9 nomineringer. Og så kan jeg jo spørge dig om sådan generelt, hvad synes du om vores vært, og hvad synes du om de forskellige indslag, der var? Fordi det var i hvert fald lige det, jeg havde tænkt mig at snakke om, lige til at starte med, inden vi gik ned i det, for det skal. Men nu er vi i gang, så jeg tænker, det er fint. Ja, hvad synes jeg om verden og indslagene? Jeg synes, det var faktisk decideret virkelig ringe og virkelig kedeligt og uinspireret og bare virkelig dårligt. Nej, der var virkelig langt imellem de gode jokes. Hold nu op. Nej. Jeg mindes altså ikke, at Conan O'Brien var så dårlig sidste gang. Nej, det var sådan lidt sådan, jeg troede, han var et frisk pust, og de kunne gøre noget fedt ved det her, og der var bare ingen af indslagene ud over den allerførste segment, som rent faktisk var sådan fedt. Ja. Der var nogle enkelte jokes her der, og ellers var det virkelig bare sådan missed opportunities og kedelige interaktioner mellem de skuespillere, de er oppe at præsentere. Helt vildt. Altså, wow, det var tørt. virkelig tørt. Du ved, de har alle for Bridesmaids, der kommer ind og skal præsentere den her kategori, hvor jeg bare sidder og tænker, hvad laver de her? Hvad var det bedste sound, de skulle præsentere for? Ja, eller sådan noget. Jeg bare så og tænker, what the hell? Nej, best score. Nå, var det best score? Ja, okay. Det har intet med Bridesmaids at gøre. Jeg synes, det var så uinspireret. Ja. Ej, det dårligste, det var helt sikkert, at Robert Downey Jr. og Chris Evans kommer op for at fejre deres 14th year anniversary for den første Avengers-film, og har legit ingen kemi, ingen jokes, og det er bare sådan. Det er så fucking ringe. Det var så ringe, og der er så meget at kunne tage for at gøre grin med, både med Marvel eller The Decline, eller et eller andet, der rent faktisk kunne være fedt at snakke om i forhold til dem, der kommer tilbage et eller andet. Igen efter så lang tid. Men intet af det der bliver brugt til noget som helst. Det er bare en eller anden omkring hans parking ticket, han har ikke givet ham nogen gave. Channing Tatum kommer ind og clutcher den der fucking segment. Han clutcher den for så hårdt. Han clutcher den hårdt. Men wow, men jeg vil selv sige, den hvor han står med Will Arnett også, altså Channing Tatum og Will Arnett står på scenen, det synes jeg også var lidt ringe. Ja, det var bare. Jeg synes faktisk sådan helt generelt, at mange. Men jeg vil så sige, de 2 musikindslag vi har, wow, hvor er de fucking gode. Det er rigtigt. Altså Golden og I Can't Lie. Nej, I lie to you. I can't lie. Det er Grant så. I lie to you. Wow, nogle altså fuldstændig fremragende indslag. Og så vil jeg også sige, In Memoriam var virkelig rørende, og jeg var virkelig, jeg var ret tilfreds. Altså, jeg synes, det var en virkelig god måde, de gjorde det på.
Det synes jeg også, men jeg synes godt nok, det er nederen, at de ikke vælger at inkludere James Ransone i Memoriam-segmentet. Og til jer, der ikke ved, om James Ransone der er ikke nogen derude, der ved med al respekt. Jo, men de har set ham før, for han er med i Sinister, han er med i Black Phone, han er med i It Chapter 2, altså nogle ret high-profil horror movies, og han døde her i december, så det er ikke engang, fordi det er sådan, at det er så tæt på Oscar-ceremonien, at man ikke kunne inkludere ham. Det gad jeg godt bare lige have set. Det eneste lille tilføjelse til det, ellers rigtig godt segment også, og fedt, at de får nogle ekstra ord på imellem de forskellige mennesker, der bliver æret. Ja, helt enig. Jeg synes, det var virkelig godt at gøre det på den måde. Ja. Og så synes jeg også, det er fedt, at vi jo har de her, at du ved, sådan, at vores 10 film bliver vist sådan lidt af gangen, bidder af gangen, sådan, så vi får et godt indblik i hver af dem. Så altså jeg vil sige sådan rent overall ikke så mange choks. Altså Amy Madigan vinder for bedste kvindelige birolle. Det er rigtigt. Virkelig fedt. Altså jeg havde jo spået at hun ville gøre det, men havde næsten ikke tur håbe at hun ville vinde den. Altså Weapons, som jo er Zach Cregger, gyserinstruktør Zach Cregger, der simpelthen gør Weapons til en Oscar-vindende film. Det er faktisk helt vildt, når man ser det i den kontekst egentlig, at Weapons er en Oscar-vindende film nu. Ja, det er ret vildt. Ja. Det er ret vildt. En anden ting, der er lidt et chok dog, det er ikke fordi det gør rigtig noget imod nogen andre sådan, kategorier, men sådan, så var der lige pludselig i Best Live Action Short, så er der 2 vindere. Så er det en tie. What? Undskyld, hvad? Er det ikke den bedste? Det betyder 1, ikke? Det giver ingen mening. Og så er der bare 2, der vinder. Sådan, okay, fedt nok. Jeg synes, det var... Jamen, det ved jeg ikke. Eller hvad? Betyder det vitterligt, at du ved, de flere 100... Jeg ved ikke engang, hvor mange. Jeg tror, det er flere 1000 mennesker, der stemmer. De har været sådan at det har været helt lige. Ja. How the fuck? Men, der kan jo heller ikke være... Altså, der kan jo heller ikke være 2 bedste mandlige hovedroller, bare fordi de har fået de samme antal stemmer. Vil det så skulle ske? For eksempel, det giver jo ingen mening. Men det er du så åbnet op for nu, og det kan lade sig gøre, åbenbart. I Oscars, åbenbart. Ja. Hvilket vil være virkelig skørt, hvis det skete med sådan en kategori som bedste mandlige hovedrolle. Ja. Blandt andet. Men tillykke til dig. Den snipede du der lige out of nowhere, at den vandt den der Swapping Saliva-film. Ja, altså, og nu hvor du nævner, at den snipede jeg, så skal vi måske lige hurtigt sige, at... Hold da op, hvor var jeg ved siden af. Der var en clear vinder i hvem der havde i de her forskellige gæt vi lavede tidligere i episoden. Jeg misser 2. Du misser kun 2 kategorier. Og misser kun 2. Og det er Best Live Action Documentary. Ja. Og så er det Best Score du misser. Det er fandme imponerende. Det må jeg sgu give dig. Tak. Godt scoret. Du havde haft en sindssyg parlay på et eller andet betting site, hvis du havde været inde og smide penge på det. Det tror jeg også på. Tillykke, mand. Ej, okay, jeg ved ikke. Det er også bare held meget af det måske. Det er også bare meget held, men jeg er i hvert fald meget tilfreds med min gæt, og altså også ret tilfreds med udfaldet egentlig. Den eneste, som der virkelig piger mig. Det er løgn. Undskyld, bare lige for sikkert. Du misser ikke 2, du misser 3. Vi misser faktisk også Best Documentary Feature. Den havde vi begge 2 på rigtigt. Perfect Neighbor, men det er faktisk en dansk produceret documentary, der vinder her. Og det er altså stort. Ja, det er fandme det er fedt. Jeg misser 3, det er rigtigt. Ja. Det er jo selvfølgelig også et højdepunkt for i aften. Mr. Nobody vs. Putin. Shout out til den film. Shout out til Danmark. Havde jeg. Hvor det fedt. Hvor det mega fedt. Det var virkelig fedt, at også, jeg tror faktisk, den kom bag på rigtig mange, at den vandt. Ja. Også på dem selv lignede det virkelig. Ja. Så ja, selvfølgelig, jeg misser 3. Det er vigtigt, det skal vi have med. Men stadigvæk meget overlegnet. Fordi hvor mange er du misser? Jeg har ikke styr på det. Altså alle dem jeg fik rigtigt var jo nogen du også havde fået på nær 1, og det var best score, hvor jeg havde valgt Sinners, og den vinder så den selvfølgelig. Altså du har sådan helt generelt favoriser Sinners i de her kategorier. Og den ene gang hvor jeg vælger Sinners, det er best cinematography, og hvor du vælger One Battle After Another. Ja, der ender jeg selvfølgelig med at vinde. Og det er bare så åndssvagt, fordi du kan jo godt se at Sinners er. Ja, men jeg tænker, de må nok give den til One Battle After Another. Nej, så giver de den til den. Og så sådan, okay, jeg er bare helt... Ja, der var du helt vildt. Ja, men prøv at, better luck next time. Det må man se på. Men fuck, man. Så ja, Sinners vinder ikke Best Picture. Det gør One Battle After Another. Ja. Det er sgu i orden. Altså, jeg kan ikke rigtig sige så meget andet, men det var mellem de 2. Er vi enige om det? Altså, det skulle være enten den eller den. Fordi det var også dem, der får flest Oscar wins i år. Det var meget mellem dem, ikke? Og... Altså, du har jo også Sinners, der vinder for Best Screenplay, Best Original Screenplay, hvor One Battle, de vinder for Best Adapted Screenplay. Og så har du Michael B. Jordan, der vinder bedste mand i birolle,
Nej, bedste hovedrolle. Undskyld, bedste mandlige hovedrolle, og Sean Penn, som vinder birollen. Men den har gjort det klart for mig, hvem der vil vinde. Det var Best Director, og PTA går ind og vinder den. Der er jeg ikke i tvivl med. Ja. Det var også der, jeg sådan tænkte, det er nok der, den rykker. Ja. Men jeg havde håb stadigvæk. Ja, altså, det var ikke et totalt sweep fra One Battle. Du ved, de vinder 6 Oscars, men det er ikke et sweep, synes jeg. Sinners, de var en god konkurrent. Og du ved, man kan sige meget, måske skulle den have vundet bedste film, det synes jeg ikke, men og måske det var en meget definerende film for 2025. Men det synes jeg egentlig også, altså det her awardshow afspejler. Ja. Også selvom den ikke vinder for bedste director eller bedste... Det gør den jo så ved at give Oscar'en for bedste mandlige hovedrolle til Michael B. Jordan. Hvilket desuden ikke er fortjent. Skal vi lige snakke om den? Ja, for fanden, mand. Hvorfor vinder Timothy ikke? Jeg forstår det ikke. Altså, come on. Vi snakker også om det lige inden. Altså, jeg ved ikke, hvor meget jeg behøver at sige mere her. Men jeg synes ikke, at Michael B. Jordan, han leverer en Oscar-vindende præstation her. Hvis du prøver at sætte den præstation over for Jessie Buckley's, for eksempel. Ja, men bare sådan, sæt den præstation op mod de andre mandlige hovedroller, der har vundet de andre år, hvor man siger, okay, hvor essentiel er den her lige, ikke? Ja. Sådan, jeg vil næsten ikke engang gå så langt at sige, at det er Michael B. Jordan, der er hovedrollen i den her film. Jeg føler næsten, det er Miles Caton, der er mere sådan hovedrollen. Miles Caton, sorry, undskyld. Vi har kaldt ham Canton, sådan, lige siden Sinners kom ud. Ja, og det blev vi lige opmærksom på i går. Og det er sådan en remember the name type shit. Ja. Det er, hvad det er. Altså, det er jo en fed rolle at vinde for, men det er bare ikke sådan en, der skulle have vundet bedste skuespiller. Jeg synes ikke, at de her karakterer er komplekse nok, og jeg synes ikke, hans portrættering af dem er komplekse nok. Nej, altså, det. Men fedt alligevel, kinda. Men det er også bare det betyder også bare sådan, at Marty Supreme ender med at gå fuldstændig tomhændet hjem. Altså alle 9 Oscars, boom, flat på gulvet. Ja. Og det synes jeg på en eller anden måde er lidt nederen. For det var fandme en god film, og havde virkelig fortjent i det mindste en af de der tekniske kategorier. Fordi, come on, vi kunne altså godt lige have givet best editing, i hvert fald til Marty Supreme, når One Battle After Another tager næsten alle de andre store, ikke? Ja. Altså, best editing for Marty Supreme. Editing i den film er så essentielt, det snakker vi også lidt om lige før. Ja. Og Josh Safdie, som de også nævner, har jo været den, der har haft potentiale for at vinde flest Oscars til ham ene mand, fordi han også var editor på den film, samt manuskriptforfatter og instruktør og nogle andre også, ikke? Så sådan, jeg kunne godt lige have fået den for os, de anerkendte, okay, du leverede fandme et mesterværk her, selvom det er, at de ikke giver den for bedste skuespiller. Jeg synes ikke, det er et mesterværk, men jeg synes, det er en rigtig god film, og det ærger mig virkelig, at de ikke trækker en med hjem. Altså, jeg synes jo bare, skulle have taget den. Vi danser rundt om det samme her. Timothy Chalamet, han skulle bare have taget den også. Ja, det skulle han. Også fordi han jo leverer gang på gang. Og better luck next time, Timothy Chalamet. Men jeg har det sådan lidt, hvad skal han så gøre for at vinde? Det er det. Hvad er next time? Better luck next time. Næste film, man kommer ud med, det er jo Dune Messiah. Jeg tror også, det handler om timing og held, og du ved, at du leverer noget godt, hvor der ikke er sådan vildt hård konkurrence. Altså jeg tænker sådan en som Rose Byrne, du ved, leverer hendes livspræstation. Nu har jeg ikke set filmen, men det hører jeg, at hun leverer livspræstation i If I Had Legs, I'd Kick You. Og hvis Jessie Buckley ikke havde været i Hamlet i det her år, så havde hun været Locke. Ja. Eller René Reinsve. Ja, jeg har selvfølgelig ikke set If I Had Legs, I'd Kick, men det er bare det, jeg hører. Ja. Og du ved, det er bare, altså det jeg mener med det, grund til at sige det, det er jo selvfølgelig fordi, at det handler om timing, og det handler om, hvem er du op imod. Men så igen, du ved, som vi lige snakker om, Michael B. Jordan, det er ikke bedre overhovedet. Det er det ikke. Så det er derfor, det så... Altså, jeg tror endda, at vi har snakket om på et tidspunkt, måske dengang, at der var nomineringer, at vi ikke engang mente, at Michael B. Jordan skulle have været nomineret. Ja. Altså, jeg vil klart skifte ham ud med Jesse Plemons. Ja, enig. Same. Ja. Så meget. Og nu sidder han med en Oscar. Nu er Michael B. Jordan Oscar-vinder. Ja. Altså, cadeau. Altså, men ja, igen. Ja. Så det næste gang, vi ser Timothy Chalamet på den store skærm, det er Dune Messiah. Kommer det til at være den, der giver den til ham? Probably not. Nej, men det kan jo være, at det ender med, at det bliver sådan en lifelong achievement goal, han har. Ligesom Leonardo DiCaprio, han også havde, hvor han havde så mange nomineringer, uden at få den. Og så det sidste, der nopper han den endelig. Det kan jo være, det ender med. Og han bare sådan skal have den på et tidspunkt. Ja, det er bare irriterende. Det er bare kedeligt, det skal være på den måde. Ja, altså. Det kunne være så fedt at sige, jamen også fordi så får han den et eller andet år, hvor der er en anden en, der leverer en fucking god præstation, og så får Timothy Chalamet en Oscar for en eller anden film. Fordi at det er sådan en lifelong achievement. Ja. Og så er der en eller anden stakkels gut,
som ikke får en Oscar, fordi at der er en eller anden dude, der får en eller anden... og så kører den jo bare igen og igen og igen, ikke? Det er jo ikke sådan, det skal fungere. Altså, Leo, der vinder for The Revenant. Nej, han skulle have vundet for What's Eating Gilbert Grape, da han var 17 år gammel. Ja, eller Wolf of Wall Street, eller en af de mange tusind andre fremragende film, han har været med i. Men altså, fedt, at der er så meget diversitet i de wins, der kommer, og at det er forskellige film, der får for mange af de her kæmpe store titler. Det synes jeg er mega fedt. Fordi mange gange, når det har været sådan en Oscar-show, så har det bare været sweep, for eksempel for, Oppenheimer. Ja, Oppenheimer, eller året før den, der var det jo Everything Everywhere All at Once, der også var sweepet. Så sådan, okay, lidt kedeligt, den vinder alle fucking tekniske og alt muligt andet også, ikke? Her er det bare sådan uddelt alle mulige forskellige, fordi det har bare været så stærkt et år, og det anerkender de. Og det synes jeg er mega fedt, at det er så mange forskellige. Derfor synes jeg også, det er lidt nederen, at Marty Supreme ikke får en eneste. Specielt når F1 nupper bedst sound. F1 er en Oscar-vindende film. Ja, altså, og det fortjener nok, og det er også fortjent i den kategori. Men taget op mod Marty Supreme ikke får en eneste. Ja. Altså, og skal også lige highlight noget andet fucking fedt, der skete i dag. Best Cinematographer er for første gang nogensinde en kvinde. Sindssygt, det ikke er sket før, men altså, whatever. Det sker nu. Og det var også bare en virkelig fed tale, hun gav, og ja, det var fedt, at hun blev anerkendt på den måde af salen, som jo faktisk rejser op og klappede, fordi hun gør det jo også helt vildt fremragende som cinematographer på Sinners. Ja, altså 100%. Altså 100%, altså virkelig, virkelig, virkelig godt arbejde. Det var også inden jeg ville have, skulle vinde. Det var jo bare ikke bare fordi jeg tænkte, du ved, de kommer nok til at tage One Bite After Another her, fordi den der car chase det sidst, men mega fedt, hun vinder den her for Sinners, og så fortjent. Sindssygt inspirerende. Og let's fucking go derude, altså. Ja, altså det er selvfølgelig også meget værd at nævne. Ja. De annoncerer også lige til sidst, at Mr. Beast han tager over for værtrollen. Så Conan O'Brien han er out næste år åbenbart. Hvad fanden foregår der for det? Med den præstation Conan O'Brien han leverer her, der er det måske meget fint. Der er det faktisk der er det low-key fint nok. Det er jo også bare lidt et nudge til det her med, at det kommer til at være på YouTube de næste mange år. YouTube, som har købt rettighederne til Oscarsuddelingen. Så jeg tror også bare, det var sådan en, du ved, et sidste farvel fra, jeg ved faktisk ikke, hvem der i USA, der måske det er NBC eller sådan noget. CBS eller et eller andet. Jeg er ikke sikker på det heller. Sådan en sidste farvel, ikke? Ja, og ved du hvad, det er sgu fint. Også fordi, det vil jeg faktisk også lige sige, fucking dårlig stil, at de cutter ham af på K-pop Demon Hunters i talen. Ja, og andre taler også. Hvor men især den tale, fordi hun havde snakket. Også fordi grund til, at de cutter ham af, det er fordi, de vil vise reklamer. Det er så fucked up. Altså, det er jo kun kommercielt, at de cutter ham af. Og han står der og har seriøst leveret en virkelig betydningsfuld film, som har rørt rigtig mange mennesker. Og så cutter de ham af. Ja, jeg synes virkelig, det var smagsløst af... nu ved jeg engang. NBC eller CBS, eller hvem fanden der gør det. Bare for at cutte til reklamer. Helt enig. Jeg synes også, det er sådan... Nej, come on. I kan godt lige korte ned på de der elendige segmenter med Conan O'Brien, eller de der presenters, for at så lige give noget ordentligt taletid til dem, der rent faktisk har vundet, for det er deres aften. Og de skal nok få deres time to shine en anden gang. Giv nu dem her deres flowers, og giv dem lov til at sige tak til de mennesker, der har hjulpet dem på deres rejse. Come on. Ja, det gjorde mig faktisk lidt galt. Ja. Men ellers sådan, når jeg tænker tilbage på den, altså jeg er jo selvfølgelig ret tilfreds. One Bite After Another var min yndlingsfilm fra 2025. Og det er jo bare ret at vide, at jeg ikke er den eneste, der synes det, og at der er rigtig, rigtig mange derude, der også synes, at den var helt speciel. Jeg har en ting til også, det vi snakker om, fordi jeg synes simpelthen også, at Stellan Skarsgård, han får ikke titlen for Best Supporting Actor i den her omgang, og han kommer nok heller ikke til at få den igen, fordi han er lidt på vej ud af Hollywood. Det er nogle af hans sidste film, måske, fordi han er lidt med nogle health issues, og det ser ikke ud som om, man kommer til at kunne komme op på det niveau igen og få den her. Så jeg synes, det er virkelig ærgerligt, at han ikke lige slutter af med at få en Oscar for en af hans bedste præsentationer, men giver den til en som Sean Penn, som allerede har fået 2. Men vi har haft noget samtale, og jeg er meget uenig med dig. Altså, jeg er enig i, at jeg synes, han leverer en rigtig god præstation, og han selvfølgelig har haft en virkelig, virkelig flot karriere. Men prøv her, og Sean Penn, han har gjort sig fuldt fortjent til den her præmie. Han har så sindssygt en range, og at han spiller den her karakter. Altså, du har set filmen, du ved, hvor fucked up en karakter det er, og prøv lige at se, hvordan han embodyer den.
Det er så vanvittigt imponerende, især når du går tilbage og kigger på de andre film, han har vundet for, Mystic River og Milk, hvor han jo er 2 fuldstændig anderledes karakterer. Jeg synes, det er så vanvittigt imponerende, det han kan levere. Og han gør det igen her. Ja. Så det skal overhovedet ikke tage noget fra Sean Penn, at Stellan Skarsgård ikke vinder. Nej, det er måske også det. Altså, det er ikke fordi, det ikke er fortjent. Det er jeg også med på, men det er jo bare sådan, jeg vil bare så meget hellere have set, at det skulle ske, og det håbede jeg også på. Men betyder det så ikke, at nu Sean Penn, han er i leading, altså på leaderboardet for flest Oscars? Jeg er ret sikker på, at der er aldrig nogen, der har fået 4 Oscars. Er det ikke det? Men er der nogen andre, der har fået 3 også? Marlon Brando har fået 3, er det ikke sådan? Jo, Marlon Brando har 3, Frances McDormand har også 3. Ja, men så er han nu oppe på den sammen med ja, han er så oppe på den nu, ikke? Tillykke. Hallo? Ja, kæmpe tillykke. Ja. Kæmpe tillykke. Det er sgu i orden. Fuld fortjent. Han er jo en af... Og som vi også snakker om, har også lavet en af vores yndlingsfilm, altså instrueret en af vores yndlingsfilm, Into the Wild. God mand. Altså fandme et talentfuld mand, og han også, måske også lige nævne, han var der faktisk ikke, som vi ligesom også havde regnet med, ikke? Ja. Og Kieran Culkin, han var meget hurtig af scenen, da han var sådan, jeg tager den for ham, okay, farvel. Ja, så får vi koldt lidt tid der til at kunne bruge på nogle takketaler. Nå nej, det kunne man så ikke, nej. Og jeg har måske så meget mere at sige andet end tit ting. Leonardo DiCaprio debuterer et overskæg, og det ser ret varmt ud. Fuck, hvor han varm. Så sådan der med sin modelkæreste, der bare, du ved, owner den. Han så bare, han er bare manden. Ja. Totally aura. Kopierer dit look. Altså, kan I vide, om det faktisk er til Scorsese's nye film, hvor Mads Mikkelsen også er med? Det er rigtigt. De skal spille sammen, det er den. Det er vildt. Og jeg ved faktisk ikke, hvor de filmer henne, men det handler om, at jeg tror altså, det er Leonardo DiCaprio og Jennifer Lawrence, tror der spiller sådan et par, som rejser til Europa og skal mødes med en dansk familie eller et eller andet. Og det er så der, Mads Mikkelsen kommer i spil. Og så går det helt amok. Okay, fedt. Ja. Virkelig fedt. Og Scorsese, han er jo manden. Så jeg ved ikke, om det er derfor, han har overskægget, men det ser fandme varmt ud til ham. Ja. Især når man lige har set ham i One Battle After Another, hvor han bare er totalt bum. Men udover det, så tror jeg sgu heller ikke, jeg har noget at kommentere på. Ja, altså, det er jo altid fedt med Oscars. Godt show. Ej, god uddeling. Gode uddelelser, vil jeg sige. Eller hvad man kalder uddelinger. Mere end det var et godt show overall. Jeg synes ikke engang uddelingerne var ret gode. Det har vi også snakket om. Det var så alle mulige forskellige. Det var det fedt. Dem, der vinder. Altså uddelinger, jeg mener dem, der får priserne. Ikke dem, der er oppe og sige, du kan få lov til at få... Du mener gode taler, eller hvad? Nej, jeg mener bare, altså sådan... De er nogle rigtige... Dem, der... Fuck ja, waffler, det er set. Oh my god. Vi optager altså det her. Klokken det er 4:23 lige nu, ikke? Så det er derfor, det er okay, waffler. Det jeg mente bare, altså det var en god uddeling af de forskellige priser til forskellige film. Et godt resultat. Godt resultat. Ja. Ikke dem, der er oppe og sige... Ja, nej, fordi det var godt. Jeg skulle lige til at sige, at du backtracker på den. Holy shit, det var ringe. Specielt den der med fucking The Pullmans, der lige kom op. Nej, det var også så fucking dårligt. Wow, hvem sidder og skriver de her ting? Ja, altså, sorry, wow, er det ChatGPT, fordi det er godt nok... Ja, det kunne low-key godt have været chatten. Altså. Fuck, hvor det ringe. Nej, så udover det, så... ja, I må selvfølgelig gerne kommentere om, hvad I synes om showet. Var der nogen, der blev rapped, som vi ikke har nævnt? Ja, og var der mange af jer, der fik nogle af jeres prediction lister rigtige? Og fik I flere rigtige end Mathias herovre? Vi backtracker lige en gang til. Der var også bedst animated short film, som ingen af os fik heller. Så faktisk 4, misser du. Men igen, de kategorier er sådan lidt... Okay, men så kan jeg så meddele, at jeg fik 20 ud af 24 rigtige. 20 ud af 24, det er fandme i orden. Ja. Og det er altså uden at lave lektie på de der lidt mindre populære kategorier. Og den sniper du alligevel en af. Og den sniper alligevel en af. Jeg er godt tilfreds med min præstation i dag. Udover det, så tror jeg egentlig bare, vi vil sige tak, fordi I lyttede med. Ja. Og ja, jeg ved ikke om... Ja, tak fordi I lyttede med. Og stay tuned derude for næste information omkring, hvad der sker med Filmbåndet, og hvor vi holder næste event. Og hvilken film det bliver. Ja. Det er vi i gang med at finde ud af nu. Og det bliver spændende. Hvis I har nogle idéer, så skriv gerne til os. Ja. Og så skal vi se, hvad vi kan gøre. Men ellers vil jeg bare sige tak for nu. Ja. Og tak til dig for en hyggelig aften igen. Jamen selv tak. Ja. Næste podcast kommer til at være Project Hail Mary. Og efter det, så får I Marius live fra Mexico. Hey. Og jeg er stadigvæk hjemme i Danmark. Så det bliver på en lidt andet format. Men lige så meget jab. Lige så meget jab. Det er det samme jab. Det er det samme jab, vi får. Det bliver det. Så
Det er sådan set programmet, og ellers vil jeg bare sige tak for nu. Vi er lidt trætte, vi skal hjem i seng. Og så vil jeg bare sige, have en rigtig god dag. Ja. Eller aften, eller morgen. Kommer helt an på, hvad tid det er. Nu japper du den virkelig også nu til. Nu waffler vi derudad. Okay, kan vi stoppe den der? Jeg tror, vi skal stoppe den nu. Hej. Hej. Fucking stop det, Jap.